Hej YouTube. Hej. Shout to all my boss boys. Shout to all my boss boys. We rowdy. Shout to all my boss boys. Shout to all my boss boys. We rowdy. Shout to all my boss boys. Shout to all my boss boys. We rowdy. Shout to all my boss boys. Shout to all my boss boys. On your own base. Og Mark kan sidde hjemme hos mig lige. Og vi skal spille noget Don't Starve. Og vi må gerne tage med tøj. Okay. For min kamera ligger der på jorden. Ved I hvad? Jeg har lidt prøvet før. Det er det spændende ved. Ja. Vi ved det er mindst der. Ja, du er grim. Okay, så vi gør noget af. Så det er hende der, den er sindssygt fint der med de der hvide øjne. Sygt. Jeg vil være ham, der er Dr. Doom. Så sådan det med det der overskæg. Hvem har du? Det er kun ham der. Det er dem, man Lad starter. os prøve. Og det er kun mig, der Kosten på det, ja. Start. Hvordan man er Kasper? Hvad er det? Ad. Så det er onde. Er vi det gode eller noget? Jeg tror det er. Ja, jeg tror vi er det ude. Det er den. Norsis. Hvad vil du gøre, når natten kommer? Det er også. Skal vi gøre det? Jo, vi skal samle nogle ting sammen, så vi kan lave en bål. Det er det, vi skal have gjort lige. Og så vi skal også finde et sted, hvor vi kan bo. Du kan godt sætte på det. Nej. Men jeg har sådan en her. Hvor lang tid går der så? Går der. Så Det der. Jeg vil ikke have det der. Så kan man ikke se. Så skider jeg. Vi skal have nogle bær. Jeg tror, der kommer lige dejligt. Ej, jeg er faktisk kæmpe god her. Hvor mange ting. Det er dejligt. Jeg vil altid gerne bo i sådan et sted, der er sådan bær. Vi kan lave... Okay, hvad skal jeg bruge? Noget træ. Og 3. Så skal vi bygge noget 20. Det skal vi bruge flint til. Hvordan skal man sige? Flint. Det skal vi... Det er noget, man finder rundt omkring. Okay. Hvad er det der? Det er det, som er mørkt der. Det der skal vi gå ind. Nej, det er okay. Det er fordi, der er nogle af de her huller, der springer sådan et stort monster op. En med et øje og 2 ben. Bare sådan et øje og så sætte 2 ben på. Nej, det er noget stil. Yes, man! Det er awesome, man. Der ligger guld. Det er lige det, vi skal bruge. Hvad så? Hvor sindssygt. Hvad vil vi bruge guld til? Skal vi bruge til den her generator der? Hvad gør det? Men vi kan bruge det til andre ting. Der var noget mere der. Okay. Der var noget til at lave guld der. Jo. Sej. Jeg skal bare lige vide mig, han har aldrig spillet det først. Det er meget. Ved I hvad? Grebet var gul. Nej, eller jo, nej. Så skal man bygge en fælde. Hvad er det? Det er en fælde. De var bedst til kaninhullet. Hvad så kan man også? Man skal ligesom bare være sikker på, at det er kaninhul. Ej, kan vi allerede bygge den der? Hvad er det? Generator? Den der, ja. Vi skal bare bruge den. Og sten. Ja, men sten skal vi bruge i tanken. Og blødt, Lukas. Prøv med det. Nej! Man kan ikke. Ej, så tager vi. Hvis man kunne, så tror jeg, man kan det. Ej, okay, I må faktisk, jeg ved faktisk ikke. I må gerne skrive, hvor man kan. Hvis I har spillet Det er der mange. nej, de bliver snart fast. Du
få lavet en båd. Det bliver aften snart. Ikke nok. Skal jeg lave den der? Vi skal bruge mere træ. Så er det sten, og på den. Ja, okay, det er sten. Okay. Men jeg gider ikke til at finde alt det sten. Ej, her er det faktisk god. Det er sygt lidt dejligt. Hvis jeg ikke kan få... Fuck, vi hører det. Nej. Yes! Tak, Lund. Hvad skal du bygge en til nu? Vi skal købe vores generator, vi skal bruge mere sten til. Kan I godt dræbe, så er det der Monster? Eller jo, det kan vi godt, men det kan vi ikke. Vi er ikke sådan, vi skal bruge mere armor. der er der meget. Eller så vi kan bygge nogle flere ting på noget. Der var måske en bag. Det mangler kun én på det. Jo, vi har nu. To. Jeg synes faktisk, at Det er fint. Men ja, lige pludselig lidt med, som vi ikke set til. det er bare muligt at få en sten. Men det er ikke rigtigt, så skal man det. Det er en... Og jeg gider ikke lave en grafik, så skal vi bruge... Nej, okay, det er måske på. Jo. Jeg får en sten. Nu har vi råd. Men så de kan bare ikke få det. Du skal snart så lave det. Hvordan får du mig i gang i bud? Der var altså 3. Fordi vi skal bruge brænde. Fordi hvis lyset går ud, så er det død. Eller så mister han det der. Er det det der? Nej, det der det er grønne kogle. Så det var bare... Får du mad? Ja. Det er mad. Hvor mange skal... Det er fordi, jeg er vant til Minecraft. Så sygt. Hvorfor? Så Skal vi ikke lave en generator? okay. Så var det der. Ja, yeah. Så må den faktisk skal. No. Det er tid. Så har vi fået dem der. Så Det er ikke gør. Hvad skal du? Og en episode, det er sådan en dag, skal vi ikke sige det? Jo. Så vi slutter snart. Han det er en helt Eller hvordan får man det? skrald. Jeg tror også, at han fik en skib. Ja, det gør han også. Det er først i dag 5, så begynder han at få et lille skib, og så bliver det større og større. Vi skal bruge en lort. det er sådan en måde, vi skal bruge 4. Vi skal ud og samle lort. Nej, det er helt normalt. Det gør alle. Ja. Hey, I må virkelig gerne skrive, hvordan får man de der låse? Hvordan får man dem? Hvordan får man diamanter? Det er ikke diamanter. Nå, men hvordan får man de der låse? Det ved jeg. Spørg Yusuf. Det får jeg nok ikke. Nej, det skal jeg ikke sådan noget. Hvorfor skal du ikke sige det? Hvad skal jeg? Der skal bare lige saving, fordi du ser det. Nå, så er det nu. Det var alt for den her gang. Vi skal lave noget sejt. Hej hej.